sådan orientere mig sådan, hvordan det hele sådan var sat op. Ja. Altså, den synes jeg var lidt i tvivl om faktisk. Sådan. Mm. Altså, ja. Hvordan synes du sådan, at svarmulighederne er? Jamen, jeg synes nemlig, de er lidt... altså sådan lidt underlige faktisk. Sådan lidt... ikke helt intuitive. Nå. Altså, og det er igen, det er, sådan, det er også fordi, det var en lang sætning, ikke? Ja. Så, så den skulle jeg ligesom have helt med. Okay, har jeg forstået den rigtigt og sådan noget, ikke? Ja, og måske lige læse den forfra Jeg og... læste den, ja, ikke, altså genlæste den, ikke? Sådan. Ja. Synes du det var sådan generelt? Men der er nogle af de spørgsmål der, hvor sætningerne bliver lange, hvor det er sådan noget med sammenhæng og sådan nogle ting, og så Mm. skal man altså lige være lidt in tune på, hvad de lige snakker om der, ikke? Mm. Kan du sige noget mere omkring de svarmuligheder, som der er? Hvad synes du Men om det? altså jeg synes måske, at de er lidt for komplicerede med det der med uenige, eller helt enige, eller overvejende enige, eller sådan, jeg ved ikke, jeg synes, man måske kunne graduere det på en anden måde, ligesom bruge en anden skala end enig, eller jeg Mm. tror måske det er sådan noget. Mm. Den var også helt, det går en generel vurdering af udbytte, den synes jeg, den kunne jeg godt se, der blev jeg nødt til lige sådan udbytte, okay, det skal jeg lige også indstille mig på, sådan, Ja. hvilket udbytte. Mm. Igen, det er jo en af de lange sætninger, Ja. og der kan jeg godt se, der råder jeg lidt rundt, ikke? Altså fordi Mm. at jeg ligesom skal jeg være sikker på, at jeg har forstået den, før jeg svarer. Mm. Jeg synes godt om mig selv der. Og det var jeg lige sådan, okay, var det det her semester eller sidste semester, så kom jeg altså bare til at svare 2 der, sådan, for, Ja. som det var det her semester, men ellers så havde det været 3, hvis det var første semester. Ja. Mm. Jeg kan også se, at jeg nogle gange prøver at følge lidt med cursoren, når jeg Mm. Det er sådan meget generelt. her, Ja. sådan ligesom en pegepind eller sådan